15 sekunder. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kom så, Kronborg! Jeg får kun klar væk. Bare sløjt på den her gang. Og medaljerne, der bliver overrakt nu, de bliver overrakt af Jan Rasmussen fra DCU. Så bliver der overrakt præmier fra CK Kronborg. Og der bliver overrakt blomster og medaljer fra Helsingør Kommune, og det er fra idrætsudvalget, og det er Bettina Svinggaard, der overrækker blomster og præmier. Og kendkyster Joachim Parbo, ja, han skal nok få tiltuske sig et eller andet. Tak. Og der var også lige en ekstra medalje fra Danmarks Idrætsforbund. Nej, det går ikke. Det går ikke. Så bliver han for en 10 år. Ikke bare Nå, så skal vi spille lidt, eller hvad?